Er du terapiresistent? Føler du prøvet alle former for behandlinger, og der bare er intet, der virker? Er du blevet undersøgt for en bækkenlåsning? En bækkenlåsning er en hyppig, men desværre tit overset tilstand, grundet den minimale bevægelse i leddet. Der er ingen nerver i leddet mellem korsbenet og hoftebenet, hvilket gør det nærmest umuligt selv at mærke en bækkenlåsning. En bækkenlåsning medfører dog mange problemer og smerter, bare ikke i området, hvor problemet stammer fra. Det er også en grund til, at bækkenlåsninger tit bliver overset, da en patient nærmest aldrig kommer ind med bækkenproblemer. I stedet kommer de med ryg, nakke, skulder, ankel, alle andre problemer end bækkenet. Ved en bækkenlåsning kan hoftebenet være låst i en baderotation. Dette giver i gåseøjne et for kort ben, da en baderotation af hoftebenet vil trække benet med opad. Det gør, at man lænder al sin vægt over på det korte ben. Det kan medføre smerter i benet, og man ser tit en platfod på det korte ben. Man ser også en skoliose, da kroppen kompenserer for at få hovedet tilbage i lod. Det er dog ikke en ægte skoliose, da der ikke er noget galt i ryggen, men i stedet er ryggens fundament som så skævt. Det kan give ryg, skulder og armproblemer, da alt i overkroppen står forkert. Det andet ben bliver i gåseøjne for langt. Det giver et konstant overstræk på alle musklerne, og man har en tendens til fibersprængninger. Har du gået til behandling eller genoptræning i lang tid, uden fremgang eller måske endda forværing, kom forbi til en bækkenundersøgelse.